Per Nielsen, hvordan vil du beskrive jeres efterårssæson her i Brøndby? Jamen det har været sådan lidt op og ned, synes jeg. Jeg synes, vi har spillet nogle rigtig fine kampe. Vi har også spillet nogle kampe, hvor vi ikke har været helt tilfredse med egen præstation. Men vi ligger, hvor vi plejer at ligge, så sådan i tabellen er det selvfølgelig godkendt. Er det et udtryk for, at det er en mere lige liga i år? Ja, det siger sig selv, det er det. Altså, vi har sat flere point til, end vi plejer at gøre. Det har Fortuna også. Men det kommer så af, at vi sagde farvel til rigtig mange, inden vi startede. Det gjorde Fortuna også. Så både os og Fortuna har selvfølgelig haft et nyt hold at skulle spille ind. Og det har selvfølgelig gjort, at de andre, de er måske der halve år kom tættere på os. I det klart mest scorende hold i ligaen, hvad er det, der fungerer for jer offensivt? Ja, men altså først og fremmest så har vi jo nogle rigtig dygtige afslutter. Det kan vi jo ikke løbe fra. Nanne og Nico har jo scoret rigtig mange mål. Og derudover så har vi spillet noget fodbold, som når det kører for os, så skaber vi rigtig mange chancer. Og det har vi heldigvis kunne fortsætte med for de tidlige år. Til gengæld så har I kun haft 3 clean sheets i år. Hvad skyldes det? Ja, men det var noget, det jeg var inde på før. Altså, vi er et hold, som er ved at spille noget nyt ind, og specielt har Rikke jo betydet enormt meget for os i forsvaret de sidste par år. Svava har også spillet rigtig meget, og de to de er væk. Så vi har skulle spille 50% nye folk ind i forsvaret, og det har, må vi sige, det har kostet lidt, og hvor vi har også lukket nogle dumme mål ind, synes jeg. I tabte det første opgør til Fortuna 1-2 i Hjørring. Derefter talte du om, at der var dårlige indstillinger, og I var ikke klar, da vi talte om det i BSF. Hvordan skal I sørge for, at I er klar og har den rette indstilling på lørdag? Ja, men det plejer pigerne nok at have i de her kampe her. Det er rigtigt, den kamp oppe i Fortuna, det er måske vores dårligste kamp i efteråret, så jeg er sikker på, at pigerne de nok skal være der, og de er klar til at revanchere, så det er jeg ikke så nervøs for. Hvordan vil du sikre en sejr på lørdag, og at I overvinder os som ligaens nummer 1? Ja, men vi vil, som vi altid gør, prøve at gå ud og spille noget offensiv fodbold, og skabe vores egen kamp, og spille lidt på vores præmisser. Så skal vi nok skabe en masse chancer, og så håber vi også, at vi kan holde tæt i den anden. Hvor vigtigt er det for jer at overvinde os som ligaens nummer 1? Det er i hvert fald vigtigt at lægge nummer 1 til juni. Lad mig sige det sådan. Selvfølgelig vil vi gerne lægge nummer 1 her, men det betyder mere at lægge nummer 1 til sommer. Og til sidst, har du en opfordring til alle de Brøndby-fans, der er derude til på lørdag? Ja, det er klart. Kom nu ud og se noget rigtig, rigtig god kvindefodbold. Det har man altså muligheden for på lørdag, så kom nu afsted og så tag noget varmt tøj på. Der bliver spillet god fodbold. Tusind tak.